I denne video, der kommer vi til at tale meget mere om den næste opdatering, og jeg ved godt, I har ikke hørt, at der er en opdatering på vej, og jeg kan heller ikke sige, hvornår den kommer, men der er i hvert fald noget info, som jeg synes, vi skal gå ind og kigge på i den her video. Husk lige, at lige nedenunder, der er der altså et link til både Instagram og til Roblox-gruppen, hvor I har mulighed for at købe den der mega seje, lame, limited t-shirt, så det synes jeg lige, du skal hoppe ind og købe. Er du på vej? Det er super. Husk også at se videoen helt til enden, fordi der har du altså mulighed for at blive dagens subscriber. Og dagens subscriber, det kan du altså kun blive, hvis du subscriber. Det hjælper altid at like, og så smid lige en kommentar, så jeg har mulighed for at tage dit navn, og så bare tværre op i skærmen. Husk også, at der i aften er aftenshow kl. 19, og der er altså en helt speciel sang med, som jeg synes, I skal se. Og den giver også mulighed for, at I ser en helt ny kanal. Så husk at se aftenshow i aften. Husk også, at der er Bob og Bob i morgen kl. 10, så der skal I altså sidde klar. I skal have spist morgenmad, eller også skal I vende med at spise morgenmad tilbage efter, eller også skal I spise morgenmad imens. I må ikke glip Bob og Bob i morgen kl. 10. Ja, som sagt, så skal vi altså i dag kigge på nogle af de ting, der kommer til at ske i næste opdatering. Og jeg ved godt, at der er ikke noget ved springvand. Vi kan lige tage over, hvis I ikke tror på mig. Vi er på vej derover nu. Der står ikke noget ved springvand endnu, og der er ikke særlig mange, der snakker om en ny opdatering. Men jeg ved, at de denne her gang har forsøgt at være lidt foran med tiden. Og nogle af de ting, der er, kommer vi så ind på i den her video. Og vi kan starte med noget så simpelt som, kan I huske, at vi tidligere har smækket den der mongolkat op på skærmen? Den kommer lige her. Ja, den ligner en mongol. Ja, den ligner en mongolkat, det gør den altså. Og den regnede vi med skulle komme i den opdatering, der lige har været, og samtidig gav det ikke rigtig mening, fordi det var jo en axolot eller en fisk eller en ocean update, hvor det jo var mærkeligt, at der lige pludselig var en mongolkat, medmindre katten den var så dum at hoppe i vandet. Vel, det kunne faktisk godt have lade sig gøre. Anywho, så er det jo sådan, at det leak er stadigvæk gældende, og jeg tror, blandt andet fordi, at jeg tror, jeg har nævnt før, en af Prestons yndlingsdyr i hele verden, det er katte, og det er også derfor, der er en kat på toppen af springvandet her. Preston er altså ham, der har Big Games, og dermed ham, der har lavet Pet Simulator. Men den her mongolkat er måske faktisk den, vi kan regne med, der kommer ind. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder den mongolkat. Den ligner mongol. Men den her kat er altså en, vi kan regne med, der kommer i en opdatering meget snart. Fordi de sidste par gange, de har lavet opdateringer, her tæller vi helt tilbage til efter jule-updaten, der var de så forsinket. Og da de så endelig kom ud, så har de lagt Roblox ned hver gang. Og det er altså også det, vi skal regne med, der kommer til at ske ved næste opdatering. Det er, at nu prøver de at være foran, og nu prøver de at komme med nogle ting. Og nogle af de ting, som der så også er, nu smider jeg bare lige noget ind her. I kan se, at på deres hjemmeside, hvor de altså tidligere har solgt en bamse. Det er den her bamse. Den der bamsebasse. Det er jo en huge cat. Og som du kan se, så står der nederst, hvem der har købt den i sin tid. Altså brugernavnet på den, der har købt bamsen. Og så står der så, hvad nummer den er af ud af alle de huge cats, der eksisterer. Og det her, det er altså nummer 2681, og det er altså, der får man altså en bamse med, så ham her, ham der står dernede, han har altså haft købt sådan en bamse, og så har han redeemed den kode, der kommer med, og så har han så fået en huge cat, og den har jeg så haft traded mig til. Jeg tror ikke, det er ham, jeg har traded den igennem, men jeg i hvert fald har traded mig til den. Og det er altså nogle af de ting, der kommer til at ske med de bamser, der er herinde. Der kan du se, der er en plush, det hedder det, når det er en bamse. Der er altså en drage, og der er en hund den her gang. Så er det nogle af de dyr, vi kan regne med, der kommer i næste opdatering? Det tror jeg nemlig, det er. Og ja, jeg tror, at de kommer til at launch hjemmesiden omkring samme tid, som de altså kommer til at lave den anden opdatering. Jeg skal bare lige hurtigt se her, for jeg kan huske, der er nogle ting, jeg skal ind og tage mig af herinde. Det gør vi lige senere. Det bliver ikke lige nu. Men altså, af andre ting, vi kan regne med, der kommer til at ske, så er der altså, nu hvor jeg står ved banken, der ved jeg, at banken har fået en ordentlig overhaling. Og af de ting, der kommer til at ske, nu skal I ikke hænge mig op på. Det må I ikke. Nu skal I ikke hænge mig op på, at det hele kommer til at ske på én gang. Men der kommer nemlig nogle nye opdateringer. Blandt andet kommer der en decideret log, hvor man kan gå ind her, fordi der har været mange, der skammer. Så nogle af de ting, man kommer til at kunne se. Vi kan da lige så godt lige tage nogle andre her, kan vi ikke? Nu hvor vi er i gang. Hvad har vi? Der. Yes. Det er faktisk en af de ting, man kommer til at kunne se, det er, at der kommer en log, hvor vi har mulighed for at se, hvornår er der samlet
interest, hvornår der samlet renter. Der kommer en decideret log, hvor man kan se, hvem der har trukket hvad ud af banken, og hvem der har sat hvad ind i banken. Så der er altså ikke længere noget, man kan løbe fra, når der er noget. Og jeg ved, at nu er både Mikse og jeg, vi er inviteret ind til mange banker, og når der så er noget, der forsvinder fra den bank, så er det som regel også, der får skylden for det. Og det er altså, det er ærgerligt, at vi får skylden for det, fordi det gør vi altså ikke, tværtimod. Men det er altså det, der man nu får mulighed for at kunne se, det er, hvem har sidst trukket noget ud? Og, eller er det noget, der er forsvundet, fordi det er noget, der har været duped? Det er altså de ting, der kommer i den nye opdatering. Derudover, så kommer der altså også et leaderboard til banker. Og det er ikke sikkert, det når at være med i den her opdatering, men der kommer altså et leaderboard for banker, og jeg ved ikke, hvordan det er baseret. Er det gems? Er det hvem, der har flest gems? Er det baseret på, hvem der har det højeste tier? Hvem der har flest værdier? Hvem der har mest inde i banken? Altså, det er svært lige at vide, men hvis de laver den, og hvis den er baseret på værdier, så begynder vi altså at have et spil, hvor værdierne på de forskellige pets, de kommer til at være meget mere open source, altså så det ikke længere er markedet, der fortæller, hvad de sådan cirka er værd, men altså der er en decideret prisliste derinde. Det tror jeg, det bliver for avanceret, så det er slet ikke sikkert, at det bliver sådan et leaderboard, men måske mere gems baseret. Og spørgsmålet er, kunne det være den plads derovre, hvor der er tegninger lige nu? Det tænker jeg altså godt, det kunne. Ja, det kunne det altså godt. Ja. Og i så fald, så skal der faktisk også være en for denne server. Hvem har den bedste bank på denne her server? Men det er i hvert fald nogle af de ting, der har været snakket om, der kommer til at ske. Hvordan det kommer til at ske, det er altså lidt svært lige umiddelbart at finde ud af. Og jeg håber, at det sker i den fremtidige opdatering. Fordi jeg har tidligere nævnt, at nogle af de ting, som Mixe og jeg, vi går efter, det er, vi har gået efter leaderboardet, men det er jo også fedt at komme derop, og det var fedt at få hoverboardet, altså det, som der så er et flyvende tæppe. Men prøv lige at se, hvor hurtigt den rykker på sig. Jeg er på 47.894. Den nederste her, den ligger på 50.303. Jeg er helt uden for leaderboardet lige nu. Men jeg har også en trace, der ligger klar i banken, så vi kan godt komme tilbage på leaderboardet, hvis vi vil. En anden ting, man kan gå meget op i, det er at have en fuld styrke af pet, huge pets, ligesom jeg har her for eksempel, men så er der jo nogen, der går efter at få huge festive cats, der er nogen, der går efter at få huge forest wyvern, osv., osv., osv. Så der er altså nogle forskellige ting, man kan sige, man går efter. Der er også mulighed for, at man kan gå efter pet index, og det regner jeg med, at vi for eksempel kommer til at gå efter på den her 24 timers livestream, som, ja, jeg tror de fleste af jer ved, at, hvornår den kommer. Det er altså næste fredag til lørdag. Af andre ting, man kan gå efter, det er da for eksempel også at sige, at jeg skal bare have mange gems. For eksempel mange af dem, jeg trader med, de går efter gems. De går efter at få traded sig til en... eksempelvis nogle af de ting, som jeg selv også har haft dyrket. Det er, de går efter at trade sig til en huge festive cat for mellem 40 og 50 billioner gems. Og så sælger de den til sådan en fjold som mig for 60 billioner gems. Så er de altså lige tjent op til 20 billioner gems. Det går altså lige ned i bankkassen. Så det er altså også værd at gå efter. Og når og hvis den her opdatering kommer, så betyder det, at der kommer meget mere fokus på eksempelvis gems og mange flere muligheder. Måske endda en hel verden for sig selv, hvor der er mulighed for at collect gems. Og hvis det er casen, så skal vi altså til at fokusere meget mere på den her noob army, som laver noob monkey army, som laver gems hele tiden. Og det ved jeg, der er mange af jer, der har spurgt om, så jeg skal nok lige få lavet den video, hvor jeg viser, hvordan man høster gems døgnet rundt. Okay? Jeg synes lige, vi skal hoppe over til dagens subscriber nu, og så husk lige at så se med på aftenshowet i aften kl. 19 og i morgen kl. 10, hvor der er bop. Dagens subscriber i dag er James Strikker. Tusind tak, fordi du subscriber, min ven. Tusind tak for den fede kommentar. Og tusind tak til alle jer andre, der skriver alle de fantastiske kommentarer. Jeg vil ønske, at jeg kunne tage jer alle sammen og kyle op på skærmen. Der kan kun være én. Så husk at blive ved med at kommentere. Husk at blive ved med at like. Og så husk for hunden, der er subscribe. Og husk at se aftenshowet i aften kl. 19, hvor der altså er den her ret triste sang med, som handler om en meget nær ven, der nu er væk. Jeg glæder mig til at se dig i næste video, som nok er aftenshowet. Men indtil da, der synes jeg, du skal se en af de videoer, der kommer lige her.